Jeg står her med en af de 2 batchmaskiner, du kan låne her på GPV. Du kan låne den til et projekt, I har i børnehuset eller på skolen. Alle kan låne, men det er nok en god idé, at en voksen er inde over brugen af selve batchmaskinen. Der hører flere ting til sættet. Batchmaskinen, en skærer, en vejledning, og så skal du bruge nogle batch, som du kan købe her på GPV. De ligger i poser med 50 styk. På vejledningen der står der, hvordan du gør. Jeg viser det lige her. For det første så skal du have skåret en rund cirkel med det, du har lavet på computeren, eller har tegnet, eller har skrevet på et stykke papir. Der skal trykkes godt til her, for at jeg kan få skåret en cirkel ud. Sådan. Så har du selve det logo eller tegningen. Den er klar. Så skal batchen laves, og det gør du i maskinen. Først lægges metalstykket i det højre tårn. Så lægges dit ark papir ovenpå, og allerøverst lægger du en lille gennemsigtig film. Så drejer du tårnet ind i batchmaskinen og trykker håndtaget ned. Skal lige trykkes til. Nu sidder batchen fast inde i batchmaskinen, og den bagerste del skal klargøres. Du lægger plastik batch bagsiden ind med zigzag metallet øverst. Så drejer du plastikstykket ind i batchmaskinen, trykker ned igen. Og nu skulle der helst komme en batch ud, klar til brug. Hvis du har yderligere spørgsmål til batchmaskinen, så er du velkommen til at kontakte GPV. Rigtig god fornøjelse med batchmaskinen.